Når du bliver medlem af netværket, får du adgang til online-undervisning. Det er metoder, som jeg har hentet i psykologi, i neuroscience, i naturterapi og så selvfølgelig i kropsterapi, som jeg selv er uddannet indenfor. Det er alle sammen metoder, som jeg har afprøvet, og hvis de virkede, så har jeg raffineret dem ned, sådan at de nu er skræddersyet til den hverdag, som rigtig, rigtig mange af os lever i. Det var nemlig vigtigt for mig, at de tog så lidt ekstra tid ud af min hverdag som overhovedet muligt. Fordi hvis det tog ekstra tid, så måtte jeg erkende, at jeg simpelthen ikke fik det gjort, og at det endte med at blive endnu en sur pligt. Jeg havde simpelthen ikke den der ekstra time til at gå til yoga eller til at gøre noget, der kunne regulere mit nervesystem. Heller ikke selvom jeg vidste, at det var godt for mig. Derfor så har jeg taget alle de metoder, jeg kendte, og alle de metoder, jeg kunne finde. Jeg har afprøvet dem, og så har jeg lavet dem om til noget, der kunne implementeres effektivt i min egen hverdag. Det er blevet til 4 moduler, og det er ikke nogen hemmelighed, at det tager tid at gennemgå alle 4 moduler. Men det er heller ikke nogen hemmelighed, at når det kommer til stress, så er der ikke noget, der er et quick fix. Men efterhånden, som du gennemgår undervisningen, så vil du opdage, at du med metoderne og strategierne skaber en færdig kortlægning over, hvad du skal være opmærksom på, hvordan du reagerer, og hvordan du kan komme derhen, hvor du gerne vil. Så du ikke igen bliver ramt af stress, men du kan få et varigt overskud til det, der betyder allermest for dig.